Hej og velkommen til. Nu vil jeg vise jer, hvordan man gør den her vask ren. Jeg er kommet ud på en rideskole, hvor de bøvler rigtig meget med at holde deres håndvask pæn og ren, fordi der er rigtig meget okker i vandet, og det bliver noget genstridigt træls, noget som man altså ikke bare lige sådan kan få væk med en klud. Men det har jeg et rigtig godt fif til. Derudover så er der en masse kalkaflejringer og noget rigtig genstridigt skidt og kalk og snavs, som sidder rundt om armaturets hals her og nede i bunden her. Så det skal vi prøve at fjerne. Så nu kan I lige se, hvordan den ser ud nu, og så om et øjeblik, så vil jeg guide jer igennem, og så ser vi, hvilket resultat vi ender med. Jeg er sikker på, at det nok skal blive godt. Først så tager jeg lige vores Ready to Use universal rens. Jeg starter altid lige med at køre en eller anden form for universal rens over, så vi lige får fjernet det værste skidt og fedt, som gør, at det er svært at komme ind til det egentlige skidt, som vi skal have væk. Så lige en omgang universal først. Det grove skidt, det tager jeg næsten altid lige med noget toiletpapir først. Så er vi det væk. Bare om at få fedtet væk, som kan være heri. Som I kan se, så kan det altså slet ikke fjerne de her aflejringer. Men vi tager lige det fedt og skidt, løse skidt, som ligger ovenpå. Så tager jeg vores Cool Flex svampe, og det er en af dem, der er de magiske i den her proces. De fjerner helt sikkert det der okker nemt og hurtigt. Det man bare lige skal huske, det er, at der skal vand på. De skal være helt gennemfugtet, når man bruger dem. Så ridser de ikke. Så begynder vi bare at slibe lige så stille. Så hernede, hvor det sådan sidder lidt bedre fast, der lige neglen på, og så sliber jeg. Så det er en meget, meget mild slibning, så det er ikke noget, man skal være nervøs for at gøre. Og hvis ikke man kan få det hele op, så plejer jeg lige at bruge sådan en Sanifix børste. Jeg kan faktisk også godt bruge den her svamp heroppe på armaturet, hvor der sidder en masse skidt. Så er vi blevet færdige, og det tog faktisk ikke ret meget mere end 10 minutter, og jeg elsker, at det er så effektivt og så nemt i virkeligheden. Så nu er der en ny lækker håndvask. Det er jeg sikker på, at de bliver mega glade for.